two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Bo, hvad for nogle timer sover du? Dokumenterer vi. Biologi og geografi. Og hvad var det sidste? Samfundsfag. Samfundsfag, biologi og geografi. Ja. Og hvad med fysik måske? Ja, det så jeg også. Der sidder vi også. Ja. Der sover jeg ikke. Og jeg sover. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. Enjoy me. You know I want ya. Jeg vil dokumentere. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Jeg er modvildt. Så er han med. Hvorfor møder? Nej, Joachim kan ikke huske. Jeg tror, jeg skal. Jeg kan huske, der var en, der hed Joachim. Nej. Det var der ikke. Hvorfor fik Hvem havde jeg mere? Linas havde jeg også til den gamle plads der. Det var jo... Jeg har også af. Nej, hjælp mig nu. Jeg vil bare lige ønske jer held og lykke til i morgen. Tag glasset med, og hvis I ikke får lov, så vil jeg være.